I mit indlæg i dag så vil jeg give en oversigt over Skrivetons tænkning og introduktion til manden. Og jeg vil nærme mig Skrivetons fra et klassisk liberalt perspektiv og spørge, hvad kan klassisk liberale lære af Skrivetons? Og jeg ser sådan på det, at mange klassisk liberale, nogle klassisk liberale skal jeg sige, herunder mig selv, er blevet mocked by reality. 9/11 og udviklingen i Mellemøsten har vist, at ting som identitet, kultur, religion osv. er særdeles reelle størrelser. Og man kan måske med en vis rette anklage liberalisme og klassisk liberalisme for ikke at tage de størrelser tilstrækkeligt i betragtning. Så det er sådan den overordnede lektie fra Skrivetons tænkning, jeg vil prøve at trække frem i dag. Altså jeg synes, det som er spændende med Skrivetons er egentlig, at han er den her symbiose af klassisk liberalisme, når det gælder det økonomiske område, i vid udstrækning i hvert fald. Og så klassisk konservatisme, også med moralsk konservatisme, hvor han jo overgår mange. Altså ikke, man finder nogen i Danmark, der vil være så traditionelt konservativ, når det gælder også seksuel moral osv. Og det gør han, han giver det en, og så udfordrer han det på en meget inspirerende måde. Og det er ikke fordi, det lyder som, han ikke fordi, jeg vil sige, han er positiv, men det er ikke en nedgroet, negativ, polemisk tilgang, han har. Og det synes jeg faktisk er meget inspirerende. Og det han gør, det er, at han går i kødet på et venstrefløjen ved simpelthen at overtage, gå ind og tage deres emner og give dem ikke bare en konservativ iklædning, men en konservativ indhold. Og det lykkes ofte. Nogle gange synes jeg ikke, det lykkes, men det er meget spændende. Jeg synes, han er meget britisk, men han er virkelig en konservativ forfatter, som man kan have meget glæde af som dansk borgerlig. Ja, han taler netop om, hvordan hans filosofi er en bekræftelsens filosofi. Og siger i den forbindelse, at jamen, de traditionelle institutioner, traditionel moral, religion osv., kan forekomme irrationelt, men disse institutioner har et dybt lag af rationalitet. De har skjulte dyder for at bruge hans eget udtryk, og den konservatives værv er i virkeligheden at trække de skjulte dyder frem og holde den op mod de defekter, som er mere åbenlyse end dyderne, og som selvfølgelig venstrefløjen er vældig dygtig til at pege på. Jeg synes, det er interessant, at han, noget af det, han siger, der taler han sådan åbent om ordet kærlighed og så videre. Det er ikke det, man normalt forbinder med borgerlige intellektuelle, vi taler om kærlighed, men han giver kærligheden, hvad skal vi sige, en rationel begrundelse for, hvorfor kærlighed til landet er vigtigt. Og det er den konservative intellektuelles opgave, rationelt at begrunde det irrationelles betydning. Det gør han, det synes jeg, han gør meget spændende, og han elsker så, fordi han er klassisk danse, at lave sådan nogle græske begrebspar, som jeg også holder meget af med, oikofobi og oikofili og oikonomi. Men det er også en måde at sige, hvis venstrefløjen bruger xenofobi mod os, så bruger vi bare oikofobi mod dem. Og det er sådan en konstruktiv tilgang, en offensiv tilgang til kulturdebatten, som jeg synes er også inspirerende.